Ja, okay. Skal vi ikke have noget lys på hende mere, eller hvad? Nej, det kan vi ikke jo. Kun hvis du kan optage det. Det kan vi ikke, hvis vi filmer hende, fordi så kan vi se, du står derude og laver det. Okay, 1, 2, 3, nu kom nu. Nej, vi skal lige være på biler mere. Jeg skal lige se, om jeg kan komme til videre på stå. Ej, ordentligt. Jeg kan ikke. Prøv lige, du er helt god til at have sådan en helt stor øjne. Det er du. Jeg er sindssyg. Jeg er lige præcis. Ja, sådan der. Kør. Så det var svært at sådan være sur samtidig med. Det var det, der kunne stå for. Det bag om filmen. Det var bare svært sådan at være sur. Sgu da. Ej, Anne-Sophie, jeg bliver pisse bange for dig. Okay, jeg tager den bare i hånden. Okay, den kan man ikke se, at jeg kommer ind, og jeg var pisse sur, og så falder jeg, og så sætter jeg mig ligesom hun sad der. Jo, sådan her. Ja, hvordan var du sad? Nej, det var sådan her, du sad. Ja, hun sad sådan her. Ja, sådan her. Ja, helt Og så græd. Ja. Eller de gør det ikke, det er også. Kan du falde uden det går ondt på de der? Bagom filmen. Kan du falde uden det går ondt? Ja. Ej, jeg vil altså se lidt bedre ud på det pille. Nu! Fuck, jeg har en bluse på. Kør! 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 Ej, hvor var det bare for til den. Ja, det var. Sin lille søster der, det er sådan hårdt. Lisa! Jeg kunne godt sådan. Ser du mig? Bare gå ind. Hej. Hej. Kan man godt se? Ja, hun går i dag. Det er lovligt. Altså, nu tager vi kun, hvor vi opdager hende, ikke? Ja. Og så står jeg Så her. skal vi stå og tænde og slukke på starten. 1, 2, 3. Bare hele tiden. Kør! Og man. 1, 2, 3. Michelle. Kør! Det er også nu svært at få den om sig, uden at han kan se det. Jeg kunne ikke se det. Ja. Det der. Du skal bare lave ansigtsudtrykket ind til spejlet. Sådan helt trist. Altså. Bare kig ind i kameraet. Ja, okay. Ind i kameraet. 1, 2, 3. Nej, Fanny. Undskyld, jeg havde overhovedet ikke. 1, 2, Hvor meget? 3. Kør! Nej, 1, 2, 3. Nej, stop. Ja, vi er så på vej op på gaden, hvor vi skal lave noget helt vildt sindssygt. Skøn jer. Men fordi der er blevet våd. Vi skal lige op og filme. Ja, det er en øverlig. Ja. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, nu ikke noget mere. Det er læreren. Han vidste ikke helt, hvad vi havde lavet. Nej. Hvad kan den lave? Hey, kør! 1, 2, 3. Kør! Ja, undskyld. Ikke. Kør! Ja, nej, stop. Ikke lige nu. Det skal du optager vi. Nej, glem det. Nå, Ej, ja. vi optager den lige igen. Da vi var gået. Ej, vi har haft det derude. Vi har haft det en gang, det er fint. Eller vi har haft det en gang, det er fint. Jo, for jeg tror ikke, det kommer ud. Vi skal... 1, 2, 3, kør!
Ikke så hurtigt. Og så kigger mig med tilbage. De må ikke opdage mig. Okay, så starter jeg her. En, to, tre, kør. Kør. De står dernede. Ja, vist. Ja. Optager den. Jeg kør. Ikke så hurtigt. Jeg vælter. Fanny, hvad sker der? Hvad er det, du laver? 3, kør! Vi optager her. 1, 2, 3,